Velkommen til Andel Energi, du taler med Sadaf. Hvad kan jeg hjælpe med? Det er jo en linje, som folk, som har nogle synlige handicap, kan ringe her ind og få noget hjælp. Det kan være nogen, der har lidt behov for at snakke lidt længere med os. Det kan måske være nogle forståelsesudfordringer, som vi i hvert fald kan hjælpe med. Jeg har haft en kunde igennem her i fredags på vores solsikkelinje, og i starten der var hun meget nervøs, men hen igennem samtalen, der sænkede hun skuldrene fuldstændigt, og jeg fik hjulpet hende med det, inden hun ringede ind om. Så det var en rigtig dejlig oplevelse. Jeg får tit en tilbagemelding fra dem, at nej, hvor var det dejligt at kunne få den hjælp, jeg havde brug for. Det her, det tror jeg vil gavne rigtig mange, men det gavner også fordi det er med til også, at vi kan være nede og række ud til de kunder, som normalt aldrig vil ringe til os. Og så synes jeg, at det er rigtig fint, at Andel Energi faktisk har tilbydet os alle kolleger her og så få uddannelsen, fordi vi også kan gøre brug af den i vores dagligdag og ikke kun bag telefonen. Så jeg er meget taknemmelig for at kunne få lov til at være en del af det. Vi har jo altid haft en god kundeservice, men det er jo dejligt at vide, at vi har den her mulighed for at kunne yde det ekstra skridt. Så jeg vil bare sige, ring herind, og så tager vi den derfra. Ring ind til os, vi sidder klar til at hjælpe dig. Du er også med til at gøre, at vi kan blive dygtigere.